Efter en katastrofe har tusinder brug for hjælp. Desværre bruges en masse mandetimer på at lede efter folk, der reelt er uden for fare. Iglo er et system til at registrere og lokalisere folk i og uden for fare. Tag nu bare en lille brand ved vores skole. Der vil brandchefen hurtigt kunne skabe sig et overblik. Elevernes smartphones er koblet op på skolens brandalarmer, og når de lyder, vil eleverne blive bedt om at registrere, om de er okay på det grønne felt, okay, men har brug for hjælp på det gule felt, eller nødstedt på det røde felt. Med Iglo kan man præcis pinpointe, hvor folk de er i fare. Nu kan brandchefen på sin skærm helt nøjagtigt se, hvor Karoline og Rikke er, og samtidig se, om de har brug for hjælp, eller om kræfterne kan bruges andre steder. Når vi når ud til et ulykkessted, er det at skabe overblik første prioritet. Sker katastrofen i områder med få eller ingen tekniske hjælpemidler, udkastes Iglo. I pakken er der en heliumbeholder, der automatisk puster en ballon op, når kassen åbnes. Denne ballon søger op, og efter den bliver hængende i en snor og opretter et netværk, samt viser folk hen til Iglo. I kassen er der GPS-sambånd. Disse tages på og registreres med de smartphones, der også ligger i kassen. Dette gøres ved hjælp af QR-koden. Samtidig uploades et billede af personen, og denne indtaster sit CPR-nummer. Nu kan redningsmandskabet skabe sig det livsvigtige overblik og undgå at lede efter folk, der reelt er okay. Forhåbentlig undgår man også en del af disse hjerteskærende billeder i fremtiden. Sit by the fire, my house it burns down. No love where the lady